Vi skal have en sang, som handler om en knægt, der så ud ved hav. Kig ud ved hav, så der knuder et stykke rav i hans år. Men han handler også lidt om det at have og pejlede i sit liv. En, der sejler foran. Det er vigtigt, hvem det er, vi følger bagefter. Det er vigtigt, hvem det er, der sætter målene for os. Skobinagt i Holland, og betyder at se om natten. Jeg kom til at tænke på, Carsten, når du havde blok, find rav, hold op her i familien. Jo, sidste week. Du var der, nej. Det var for svært. Det var jeg. Der sad han bare op over mål og knude. Ingen rav. Ingen rav. Der var faktisk rav i dag, vi var jo op fra morgen. Jeg mener, der har fået 160 gram. Værsgo. 40 gram størst. Wow! Må jeg prøve at synge? Det er derhjemme. Nej, det går sådan, kommer så her. Nå, det var, vi skulle spille den sang.
Ja, tak skal I have.